Hey YouTube, og velkommen til det PDK i dag. Og ja, det er kun mit tredje forsøg, og jeg prøver at filme den her video. Mand. Ja. Og så kan I nok høre, at jeg snøfter, men det er ikke fordi, jeg er syg. Det er fordi, jeg har allergi. Jeg nyser en smule lige i øjeblikket, hvilket er lidt irriterende. Men i dag, der sidder jeg inde på min server. IP'en er på skærmen nu. Og ja, hvis I så min rundtur-video med serveren, så kan I se, så har I nok set, at jeg har ham her Casino-Karsten inde i casinoet. Og det han gør, det er, når man klikker på ham, så kan man købe poletterne. Og man kan ikke tage de her ting her udenom, men hvis man klikker på dem her, eller holder over dem, så står der jernpolet, kan købes for $250 og kan bruges i casinoet. Og hvis jeg så klikker, så får jeg den her polet her, som kan bruges derovre. Og så står der, du købte en iron polet for 250 kr. Og så tager den pengene væk herover fra en spand. Og ja. Det er et script. Og et plugin, faktisk. Jeg bruger det, der hedder Command NPCs. Og jeg lægger link til alle tingene. Ja. Og for at det her skal virke, så skal I bruge 3 plugins til jeres, eller hvad er det, 4 plugins til jeres server. 3 scripts, plugins, og 1 NPC command plugin. Og jeg lægger link til dem alle sammen i description. Og det I gør, det er, at I går ind til jeres server. Jeg bruger server.pro. Og så går I hen til jeres filer. Og så trykker I på plugins. Så kører I ned. Der kan I se, at jeg har command NPC her. Men I skal bare ignorere det lige nu. Og så kører I herned. Og så siger I skal bruge SK Query, SK Rayfall og Script. Og de her to, SK Rayfall og SK Query, det er bare 2 ekstra ting, der gør, at det her fungerer. Det skal I bare lade være. Det I skal bruge, det er den her fil. Script. Eller mappe. Den åbner den her op. Og så skal I bare trykke på den, der hedder Scripts. Den åbner alle scriptene op. Og de fleste prison servers har rigtig mange script på, som I kan se. Og her, der har jeg så mit casino script. Og det ser sådan her ud i Notepad++, med de farver, jeg har. Og hvis I vil lære script og sådan noget, så er det bare en god idé at have Notepad++, fordi det bruger alle, og det er nemt at have script i. Men scriptet ser simpelthen sådan her ud. Og ja. Det, hvad hedder det, det ser sådan her ud, og det gør sådan, at den åbner en kiste op, som I ved, den ser sådan her ud, jo. Og det gør, at hvis man klikker på den der, så kører den her kommando hernede, hvor den tager, hvor den tjekker, hvis spilleren har mere end 249 kr, det vil jo sige, at 250 kr eller over, så vil den gøre det her hernede. Hvis det ikke er de her penge, så siger de bare, at du ikke har penge nok. Ellers så siger den, du har købt jernpoletten, som vi så dernede. Du har købt en jernpolet for 250 kr. Og så giver den det her. Den her kommando, den skal I nok ændre til, hvad I... Jeg ved ikke, hvad I bruger til casino, men jeg bruger det, der hedder Specialized Crates. Her skal I bare skrive kommandoen ind, hvordan man får den her nøgle. Og det gør man så sådan her, med det plugin, jeg bruger. Og det man så gør, det er, nu kan jeg lige vise, man tager sin pen og klikker på NPC'en, så står der Use Selected Casino Carsten, fordi det er det, han hedder, og så skriver man NPC, og så, jeg kan med det her plugin, der skriver man så CMD, Remove, og så et, det skal I ikke gøre, det er bare sådan, at jeg fjerner kommandoen, så kan I se, så åbner den ikke op, hvis I klikker. Så det I gør, det er, at I skriver, I putter det ind, så skriver I SK, reload, og så kan I enten skrive all, eller I kan skrive, hvad den så hedder. Mit script hedder så casino shop, sådan her. Og det gør bare, at så finder den ud af, at I har lagt scriptet ind. Det skal I lægge ind i, hvad hedder det, i den her mappe. Og det skal hedde .sk til sidst. I kan kalde det lige, hvad I vil, sådan her. Casino shop, og så skal I putte .sk bagpå. Og når jeg har gjort det,
Så gør jeg sådan her. Skriver det. Og vil jeg se. Jeg har lige det der script. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har det. Det giver ikke nogen mening. Men det er lidt. Hvad? Den siger, at jeg har det der script. Men det har jeg så ikke. Nå. Men så kan jeg, så det, I gør nu, det er, at jeg skriver NPC. CMD at. Og så skal jeg skrive kommandoen uden skråstreg på. Og min kommando, det er CC. Så gør jeg sådan der, og så sidder den på. Så når man klikker, så er den sådan. Og det var sådan set det. Nå. Så jeg havde jo kørende den her giveaway på min kanal. Og vinderen, jeg har to vinder, og det bliver Ninas test. Du skal bare skrive, hvad hedder det, en kommentar på den her video. Skal du bare skrive dit Minecraft-navn, og så får du, C-vagt. Og så har vi, Alpha underscore Farkas, som også gerne vil have C-vagt. Og du skal bare skrive dit navn også nede i kommentarerne, og så får du C-vagt. Yes. Jeg håber, I kunne lide videoen. Subscribe og like, hvis I kunne. Og så håber jeg, at jeg ser jer i næste video. Hej hej.